hvis jeg så tænker, uha, det synes jeg er træls, jeg synes, du er behagelig. Det er klart. Så vil jeg tolke det som om, at det er mig, du er sur på. Og hvis det er mig... Det er jo systemet, jeg er så sur på, ikke? Og det er systemet, at Solvej ønsker at beskytte, og... Er det rigtigt, Helene? Den samtale, vi var til, at du var nødt til at hjælpe samfundet og alt muligt, ikke? Altså, jeg har lyst til at afspille YouTube til Emil, mand. Altså, det er jo fuldstændig forrygt samtale, mand. Lægesamtale. Hun indtruer mine friheder, fordi hvad? For at beskytte den danske stat. Det er jeg gerne vil komme til. Ja. Så vil jeg føle mig i midten. Jo, mand. Men det er bare aktuelt min udgang, altså. Jeg har stået i, hvad, de her 3 ugers helvede, mand. Altså, hvorfor? Jeg ved ikke. Du har også været på arbejde? Ja, men jeg har slet ikke været omkring dig. Jeg aner ikke. Men man sidder sjovt nok inde bag de her vinduer og taler om tingene, ikke? Men jeg går ikke aktivt. Er der ikke nogen, der taler om, hvornår Sami må få sit frihed tilbage? Jeg går ikke aktivt. Nu mener vi, at han har været straffet nok. Eller gasset nok, eller døende nok, eller... Ikke? Jeg går ikke aktivt ind og kigger på dine ting. Men hvem gør det så? Hvis ikke jeg har noget med dig at gøre. Okay. Jeg har ikke en eneste dag. Så er det de kontaktpersoner, jeg har til hverdag? Ja. Det er dem, der har noget med at gøre, eller hvad? Ja, det er dem, der... Det er dem, og det er så det, jeg siger, og det har Helene så gjort de dage, hun har været her, ikke? Mm. Helene, vil du sige noget? Om for eksempel mine lægesamtaler, eller hvornår jeg får min udgang tilbage, og de emner, vi har haft i hele ugen, ikke? I dag er det Lasse. Ja. Jamen, hvem er de andre dage? Der var det ikke Lasse. Altså, nu har jeg kastet bolden over til Lasse. Men jeg har givet min urinprøve, ikke? Men jeg gasker mig nu. Jeg har med givet en urinprøve den her uge, har jeg ikke? Og nu taler du stadig om urinprøver, men det er jo ikke det, der har været årsag til min udgang og fjernet. Nej, jeg sagde, jeg har ikke rigtig haft fejlet den ene. Men du har spurgt lægen, om hun vil tale eller sådan noget. Det er det, jeg snakker om. Og det forvagten har skrevet ind, at jeg skulle tale med en læge. Det er aftaler. Det er aftaler, du bryder. Helene. Men det, jeg gerne vil frem til lige nu. Ja. Det er lige nu. Det, du er gammel lige nu. Ja. Det der er... Det er splitting. Jeg splitter i personalgruppen, ikke? Det der er... Det er uprofessionalisme, mand. Ja. Det der er den trælsede adfærd. Jeg ved det godt, men jeg vil gerne lukke det her, og så... Og nu er det fredag, det er weekend, altså hvad så, ikke? Men hvis du går over til Fredrik Lasse, så siger helt... Han ved jo ikke noget, han har ikke været her. Lad os lige snakke sammen. Eller tage Fredrik Helene, hvis Helene... Og hver gang hun er her, hun tager bolden, jo, ikke? Skralder. Og så siger, lad os lige snakke. Og hvad er så sket? Bliver skilt ud af en ny. Og hvad er så sket? Så kan du følge op på det. Og hvis det er, at der ikke er sket noget nyt, så det er ikke min skyld, det er ikke Helenes skyld, det er ikke noget. Den her bagvagt eller forvagt har skrevet i notater, at jeg skulle tale dagen efter med en læge, ikke? Mm. Det blev ikke gjort. Der er ikke nogen, der vil tale med mig. Det vil de give mig ret i. Men I kan ikke blive med at give mig ret. Jeg vil heller ikke ret. Jeg vil bare gerne have ting, det er gjort. Det kan jeg godt forstå. Så hvad bliver gjort lige nu? Jeg kan gå ind nu og spørge. Om det er nogen som helst mulighed for, at du får talt med nogen, før Mikkel kommer, for så kan man lige så godt svare det ærligt. Men det er jo ikke en beslutning, Mikkel har taget. Det er en beslutning, Solvej, det han har taget, ikke? Og nu kaster I den over til Mikkel, som har været på ferie de sidste 3 uger. Prøv lige at høre, hvad jeg siger. Altså. Jeg vil gå på dig. Okay. Gå ind og høre, bliver det muligt i dag, eller er du nødt til at vente til på tirsdag? Men hvorfor har jeg så været nødt til at vente på det, mand? Altså, Mikkel, altså, hvad er det for noget, mand? Det er det, jeg mener, så du i mindste kan få et svar på, at det... Men det har ikke noget med Mikkel at gøre, det her. Ja. Det har noget med at gøre, at det der landet Solvej mener, at jeg er dybt syg. Ja. Og farlig for samfundet, hvor jeg lige pludselig ikke må komme ud. Og bagefter er der ikke nogen, der kan redegøre for det, og det handler om mine urinprøver, ikke? Mm. Eller hvad? Dem skal vi i hvert fald samarbejde. Ja, det sagde du så bagefter. Jamen, hvis du skal ud og have udgang, så skal du give urinprøver. Ja. Ja, siger du. Ja. Men ud af 4 måneder, det er kun 3 gange eller 4 gange, der ikke er blevet indleveret urinprøver. Så hvor er det samarbejde, der bliver brudt? Det kan jeg faktisk ikke finde ud af, hvor det er. Nå, okay, hvor er det, ja, ja. Det har jeg altså ikke lige tjekket. Okay, men jeg vil gerne finde ud af, hvornår jeg får udgang. Ikke? Hun kan ikke blive ved med, altså, I kan ikke blive med at sige, altså, men det er ikke noget med Solvej at gøre, det er Mikkel. Så er det, altså, hvad laver I? Hvad jeg har fået forståelse af, ja. Så kommer du ikke på alene udgang lige... Men hvad er der sket, til jeg ikke gør det, mand? For det har jeg hele tiden haft, mand. Hvad er der sket, mand? Det der tempo gider jeg ikke. Der er ikke sket nu, mand. Altså, de bliver med at sige, hvilket tempo, man skal stå. Jeg syg, altså, hvilket tempo, mand? Hvad er det, jeg har gjort til? Kom nu. Der er ikke noget kom nu, mand. Hvad laver I, mand? Du skal ikke sidde skæld ud herude. Vi står og taler om, hvad det er, der er konflikt, mand. Hvad er det, jeg har gjort, at jeg ikke kan udgøre? Du skal i hvert fald ikke have alene udgang, ikke? Altså, hvad er det for noget? Lige nu. Jeg vil da skide på lige nu. Det er bare 3 uger nu, mand. Og jeg spørger dig, så er du nødt til at redegøre. Nogen skal redegøre for det her. Det vil jeg også gerne. Jeg det har jeg gjort i flere uger nu. Altså, hvem skal redegøre for det her? Der bliver skrevet, at jeg krøller til, at hun mener aktuelt, at jeg ikke skal have udgang. Det er fordi, jeg er sammen med nogle medpatienter, der har lavet popcorn. Altså, det skulle da for lidt at klare popcorn, mand, ikke? Det havde vi op også to. At uanset hvad, der er det personale, der lukker os derud. At vi tvinger os ikke ud til køkkenet. Nej.
Hvad fanden har popcorn med min udgang, og hvorfor hun vurderer, at jeg ikke er egnet til udgang at gøre? Hvad laver? Altså, hvad er jeres formål? Det virker politisk. Nej, man. Ikke noget, man, Martin. Altså, du burde også skamme dig en lille smule, man. Ja, du har været inde over den her, præcis den her konflikt, hvorfor min udgang bliver fjernet, ikke? At du mente, jeg har siddet her og truet medpatient og alt muligt andet. Nej. Der har du glemt. Ja, fuldstændig. Hvorfor har du glemt det? Det er noteret i jeres computer ellers. Det var en dag, Tina var på arbejde. Hvor jeg sad her, og Musa sad her, og Mirza sad her, og Danny sad derovre, og der var en anden mand her. Kan du huske den samtale, vi talte om religioner, og hvorfor man ikke må slå ihjel og sådan noget? Det vil du ikke huske. Nå. Men der blev scoret 3, ikke? Og dagen efter talte jeg så med Solvej, og som skulle sige, jamen du har en adfærd i miljøet. Altså, hvad rager jeres religion her? Hvad rager jeres... Ja, det er det, der er blevet noteret. Det er det, der er blevet noteret. Det er det, der er blevet noteret, og i hæfte er for det, I noterer mig. Ikke det, jeg dokumenterer. Mikkel kommer tilbage. Og hvem fanden beslutter det? Hvem er det, der beslutter, at jeg på tredje ugen ikke må have nogen lægesamtale, før Mikkel kommer tilbage? Altså, er det regionsformanden, det eller? Jeg spørger dig, og jeg spørger mig, hvorfor jeg er utilfreds, så jeg ikke kan holde kæft, mand. De tager husker ned, og det er en af grundene. Det er en af grundene, at jeg ikke må være utilfreds. Nej, at du sidder og råber. At jeg skal genkende noget, jeg ikke har gjort, eller føle mig, jeg skal ikke føle mig uretfærdigt behandlet. Det må du godt. Det må jeg jo ikke. Det betyder jeg ikke må. Det kan jeg godt forstå. Det handler ikke om en religion. Det handler ikke om, at jeg siger fuck jøderne. Det handler om alt muligt andet lige nu. Jeg fortæller dig, som jeg lovede dig det. Hvem er det, der siger det her? Jeg har været inde og spørge Maiken, hvordan er det. Hvad fanden har det med sygeplejersken at gøre, om jeg skal have lægesamtale? Hun er vores afdelingsleder. Der er ikke nogen læger lige. Yes, hun har ikke noget med mig at gøre. Jo. Hvordan kan et eller andet... Altså, hun er din chef. Ja, så er jeg også chef. Jeg underlagt statsadvokaten. Og en behandlingsstop, ikke? Ikke nu er det diskussion igen, altså hvad fanden har det med mig, der gør, om jeg skal have udgang, mig? Du sidder og råber. Hvad fanden har det med den her sygeplejerske, der gør, om jeg skal have udgang? Eller tale med en læge? Jeg svarer ikke på det, så længe du råber. Altså, man skulle tro, I sidder og laver jeres privat foretagende. Og I er nødt til at beskytte det her privat foretagende, ikke? Jeg sagde, men nu går jeg. Det er underligt. Ja, farvel. Jeg ja, farvel. Du spurgte mig ikke, men du sagde noget. Men det er ikke svaret. Jeg har krav på at tale med en læge. Jeg har ikke glemt at tale med en overlæge i rigtig lang tid nu, i 3 uger. Jeg lovede dig begynde at spørge, så du ikke sad og tænkte over det. Det har jeg gjort. Men du har spurgt Maiken, du har ikke spurgt den læge, der har taget den beslutning her. Altså, totalt meget kryptisk, ikke? Totalt kryptisk, mand.